Yep. Vi kan lige slå, hvad hedder det, der er noget virkelig, vi lige slå ned med trappen, så kommer igen. Ja, den er slået ned. Det er godt at vide. Det gør du. Jeg tror ikke, du kommer med. Jeg skal nok gøre det, jeg står her og spiller. Kom nu for helvede. Nej, du tager mig. Stop! For helvede. Der er forfra, hvis du vil. Stop nu, Birk. I kommer ind på YouTube lige meget. Det er fandme så. Yes! Kom nu, Frej. Kom nu, fej. Så hopper du også. Ja, hvor er det sej! Er det koldt? Jeg gider ikke nu. Lad os hoppe ned den her. Det er sindssygt, mand. Det er fedt nok, mand. Var det godt til? Det er dejligt.